Godmorgen, folkens. Klokken den er 7:45. Vi skal på optagelse igen i dag i Esbjerg på jordmoruddannelsen. Og jeg tror, det er en dag, vi alle sammen har set rigtig meget frem til. Jeg skal prøve at være jordmor. Jeg har i hvert fald ikke hørt om særlig mange fyre, som vælger den uddannelse. Hvorfor er det egentlig sådan? Og hvorfor hedder det mor og ikke jordfar, for eksempel? Det skal vi have fundet ud af. Så følg med, og velkommen til. Hallo. Hej, hej. Hej, Frederik. Natasha. Hej, hyggeligt at møde dig. I lige måde. Spændende. Ja. Flot skole. Tak, tak. Førstehåndsindtryk. Ja. Hvad skal der ske i dag? Ja, men ved du, hvis du bare følger med, så prøv at se. Hvorfor har du valgt den her uddannelse lige? Jamen altså, grunden til, at jeg har valgt det, er, fordi jeg synes, det er rigtig livsbekræftende arbejde. Og jeg er ikke så god til en, jeg sidder stille, og der sker det samme hver dag, så der sker rigtig meget forskelligt, når man er også ude i praktik. Altså, der er ikke en dag, der er ens. Du er allerede i praktik nu? Ja, vi er jo halvdelen af tiden i praktik, og halvdelen af tiden i skole. Godmorgen, alle sammen. Vi har en spændende forsættelse i dag på vores undervisning, vi havde i mandags, hvor vi skal fortsætte med suturering og diagnostisering af bristninger. Så derfor så har jeg gjort det, at jeg har hængt 10 billeder op herinde. Så har I fået et stykke papir ud her med nummer på. Der står nummer på billederne. Og så går I lige og kigger på de her billeder. Så værsgo. Hvad er en bristning? Det er, når kvinden hun går i stykker forneden. Modtaget. Ved en fødsel. Ja. Når vi kigger først her. Det er 16. Nummer 16. Jamen, jeg kan så sige, at det er sådan en, der hedder en labia-bristning. Så I sådan lige skal komme lidt hak her. Det ser ikke behageligt ud. De gør også rigtig, altså de sviger rigtig meget syg, dem her. Så dem skal man bedøve rigtig godt. Det er noget værre rod, hvis de sådan er over i begge sider, for så kan det komme ind over ens urinrør eller sådan noget. Det er sådan lidt. Ja. Ikke særlig rart. Nej. Så vi kigger over på den der. Så er der lidt mere... Ja, så er vi ligesom i levende aktion. Det her vil jeg nok sige... skal jeg prøve at kigge på den lidt tættere på. Det er egentlig nogle muskler, der sidder hernede i ens bækkenbund, som er gået i stykker. Ja. Så jeg vil nok sige, at det er sådan en, man kalder en grad 2-bristning. Det ser voldsomt ud, synes jeg, godt nok. Ja. Det er lidt svært at se, når jeg ikke kommer tæt på. Ja, kom da hellere tættere på, ja. Har du nogensinde været med til en fødsel? Ja, det har jeg. En hel del. Jeg har ikke talt på, hvor mange fødsler jeg har været med til, men jeg har selv taget imod 10 børn, tror jeg det er. Okay. Er det voldsomt? Altså, eller vender man sig til det? Eller er man begyndt at se sådan det fede i det? Eller det smukke i det? Altså, jeg ved ikke, om man kan sige, at det er smukt. Altså, det er jo fantastisk, at kroppen kan det og sådan noget, men altså, der er nogle ting, man sådan lige... Jeg vil faktisk sige, det jeg synes, det var værst ved det, det var lugten. Det er sådan fostervand og blod, den der sammenblanding. Det var faktisk mere det, jeg synes, der så... Der man sådan lige... Den skulle man sådan lige vende sig til, synes jeg. Spidse lidt til. Det er faktisk en, man bevidst har lavet. Det er, når man ligger noget her fødselsklip, hvor du tager simpelthen, og hovedet det står, og så udspilder det sådan mellemkød, og så tager du en saks, og så klipper du i kvindens mellemkød. Nå, for satan. Ja. Vi har nogle forskellige værktøj på fødeafdelingen, hvor vi kan sy. Så det, jeg gerne vil have, det er to og to. Jeg lige sidder og slår nogle knuder. Ja. Jeps. Så du er klar til at... at sy senere? Ja. I et menneske? Ja. Den ene holder. Ja. Så hvis du nu holder herover, så ligger du den der, ja. Præcis. Og så skal du have slået den her tråd to gange rundt om. Så trækker du den igennem. Og så skal du nemlig have den over kryds. Du kan lige få enden med her. Amen. Jamen. Smukt. Sådan. Okay. Hvornår skal overveje en ny profession, ikke? Hvornår skal jeg starte? Ja. Hold da op. Kan man godt blive jordmor som mand? Altså, jeg vil sige, at det tænker jeg, at man umiddelbart godt kan, men at det nok bare er lidt sådan, at det gør mænd bare ikke. Jeg tror, der er mange kvinder, kunne jeg forestille mig, som synes, det er svært. Fordi der er meget den der, jeg forstår de overhovedet, hvad det er, jeg går igennem og sådan noget. Altså sådan, at det er lidt sådan en kvindeting, eller skal man sådan sige. Altså. Skal jeg bare prøve, eller hvad? Ja, så prøver du, så holder jeg. Så prøver du, og så samler jeg den lidt herop. Godt. Sådan der. Så hiver du noget nu. Thank you.
ikke skide godt. Men når vi sidder med sådan en grisehjerte her. Ja. Så kan jeg da passende spørge, om det er sådan, er det meget hverdag det her? Eller er det også meget bogligt? Det er rigtig meget bogligt. Mm. Det er ikke så tit, det sker, at vi sidder sådan her. Nej. Med levende væv og skal øve os og så sådan. Sådan lidt det grænseoverskridende, synes jeg. Ja, det kan jeg godt mærke på dig. Du ryster lidt på hånden. Ja. Det går ikke rigtigt, når man skal udøve kirurgisk præcision. Nej. Det går, at det bliver lidt mere grænseoverskridende nu. Nej, det tror jeg ikke, det gør. Men vi har lige en udfordring til dig. Ja. Men, jeg er glad for at se, hvad det skulle være. Ja. Men skal vi ikke prøve at gå ind til det og se, hvad det er? Lad os gøre det. Nu har du set mere sådan det tekniske med jordmorfaget. Man skal jo se et rigtigt jordmorfag. Ja, jeg kan næsten forestille mig, hvad det er så. Nej, nu hvad du skal. Så? Ja, selvfølgelig. Oh, hej, hej. Der kommer en vis! Hvad skal jeg gøre? Det ved jeg sgu da ikke, mand. Se, så får jeg hjælp dig. Ja. Se, så skal man det, man gør så her. Ja, og det er flot. Du prøver at presse. Ja, det er flot. Der er ikke mere vis, så stopper du bare. Nej, så holder du en pause. Vi skal jo hjælpe kære Lene her med at føde en baby, som du nok kunne se. Vores opgave det er jo selvfølgelig at guide hende. Og jeg hjælper dig jo med det, men nu ser vi, at nu er der lige en V-pause i det, men at når hun har V, så beder vi hende jo selvfølgelig om at presse. Lige nu er der ro på. Lige nu er der ro på. Så kommer en V. Så kommer der lige igen. Og så ser vi, det er godt, Lene. Så presser du bare med. Ja, og bare skulle presse til. Ja, godt. Ej, hvor det flot. Så prøver du at komme med dine hænder her. Så skal man prøve at se. Er der mere ved, Lene? Ja. Ja, nu kan godt give et lille pres med sig. Ja, så. Så er det hovedet, det der, eller hvad? Ja, det er hovedet. Så skal du se. Okay. Nu har vi jo leget med suturering i dag, eller sådan noget, men vi skal jo helst have, at hun ikke... Du kan godt se, hovedet det er jo det største omfang på babyen. Ja. Så hovedet må helst ikke komme for hurtigt ud. For så er det jo det, at vi kan komme til at gå i stykker hernede. Ja, så det er stille og roligt. Mm. Lad os se, er der nogen ved igen, Lene? Må en ved nu? Ja, så holder vi lige. Så presser du bare igen. Ja, og så skal man rose hende og sige, hvor er du god, Lene. Skide godt. Ja. Super. Så, og så gispe. Se, for du skal komme hovedet sådan langt frem. Og sådan her kan man blive ved i rigtig lang tid. Altså, vi bliver jo ikke ved for evigt. Nej. Ja, ja, så gisper du lige lidt. Jo, du kan så. Er der mere ved, så giver du lige et pres til. Du skal bare have hænderne med på, Frederik. Det skal jeg da. Så, og så puste. Og så siger du en gispe. Så kommer der sådan en. Gispe. Ej, for satan. Ej, Frederik, du er nødt til at hjælpe mig her. Så. Ej, hvor er du god, Lene. For helvede. Så bare smide ved med at hjælpe med at støtte herinde. Støtte herinde? Ja. Hvad med hovedet? Jamen hovedet, det lader du bare sidde. Prøv at se, hvor sætter din hånd her. Ja, der. For helvede, så rører jeg hovedet. Jamen du har. Ja, der kommer en V. Så presser du bare til igen. Og så se, så drejer. Kan du se, så drejer den. Ja. Og så det, du skal have, så skal du have fast. Så må du give lidt på mælkød. Så tager du fast ind under skuldrene. Kan du tage fat? Og så op der. Og så bum. Så også gnider du sådan en lille baby, så får du få i gang. Har den det godt? Ja, og den har det så fint. Og så siger den, så kom der et hyl, så ved vi, den har det sådan godt. Så prøver vi sådan at stimulere dem lidt. Oh, ja, så fint. Oh. Og godt arbejde. Ja. Det var en fin baby. Ja. Jeg blev lidt forskrækket. Det kan jeg godt se. Men fedt nok. Altså, det var da meget vildt lige at overvære. Det har godt nok været udfordrende i dag i hvert fald. Det kan man vist roligt sige. Det er jo smukt, men stadig ret voldsomt, synes jeg. Ja. Altså jeg kan godt se det flotte i faget, ikke? Mm. Men jeg synes godt nok også, at det er sådan lidt heftigt nogle gange. Yeah. Og jeg tror måske også bare sådan generelt, at fyre de er sådan lidt mere sippet med hensyn til sådan nogle ting her. Mm. Og måske er det også derfor, at der ikke er så mange inde på uddannelsen, kunne jeg forestille mig. Ja, ja, det tænker jeg også måske, det er. Ja. Men det har i hvert fald været super spændende at følge med i dag i undervisningen. Jamen, det var godt. Ja, tusind tak for i dag. Det var så lidt. Det var en fornøjelse. Det var godt. Og så held og lykke med det hele. Ja, tak skal du have også til dig. Jeg smutter hjem af. Det er bare i orden. Vi ses. Hej hej. Hej hej. Så, folkens. Jeg må da nok sige, at jeg blev sgu lidt udfordret i dag. Men det var også sjovt, og det var spændende, og det var lærerigt. Jeg kunne i hvert fald ikke lige forestille mig at blive jordemor i mit liv. Det er nok ikke der, jeg lige så skal lægge min energi. Der er mange ord på det i dag, synes jeg, og jeg blev meget presset, kunne jeg mærke. Jeg synes, det var lidt underligt. Men det er jo den vej, vi skal ud, alle sammen, kan man sige. Så tusind tak, fordi I kiggede med i dag. Jeg håber, I synes, det var lærerigt. Så ses vi bare lige pludselig derude. Kan I hygge jer? Hej hej.